jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg har valgt kunsten sådan set. Jeg tror mere, at det har valgt mig. Jeg har jo altid sådan skulle gøre noget, udtrykke mig. Lige fra barn og sådan noget, så har det bare været forskellige ting. Og kunst, ordet kunst var langt væk fra den virkelighed, jeg voksede op i. Det er nok en hund, der rækker tungen. Måske var det meget godt, at jeg ikke startede med at se en spand lort, der var lagt et sted i hjørnet. Så kunne det godt være, at jeg ikke havde synes, det var noget særligt at gå efter. Før i tiden, der vil jeg nok sige, og det er der jo mange, der har det med at sige sådan til, hvad skal jeg male? Og det gjorde jeg også en gang der. Men fandt så ud af, at så gik det jo kun ud på at kopiere mig selv. Altså kopiere det billede, jeg havde i hovedet. Og det var et helvedes arbejde for det første. Og for det andet, så var det jo ligesom lavet. Så på et tidspunkt holdt jeg helt op med at male, og så kun lave musik i 10 år eller sådan noget. Og så begyndte jeg så at male igen. Men valgte så at starte et helt andet sted. Så nu vil jeg ikke sidde og sige, mor, hvad skal jeg male? Hvad skal jeg tegne? Men lad det komme. Altså, vil bare gå i gang. Så derfor den metode har jeg jo brugt lige siden, og prøvet selvfølgelig hele tiden at få fat i nogle nye dyr, eller hvad man kan kalde det. Selvom det er mange af dem, det er sådan nogle mærkelige hunde der. Og jeg hader hunde, for de skider alle vejen. Og det kan jeg ikke lide. Men alligevel kommer der hunde ind, så det er jo fordi, jeg ikke selv bestemmer det, så der må være et eller andet. Men jeg prøver i hvert fald at sætte mig i en tilstand af mig. Mig det her, det er maven, og jeg det er så her, ikke? Men at mig arbejder. Altså nu benyttede jeg mig jo meget af det, der var. Og kun lige sådan lave nogle små forlængelser. Og det synes jeg, det er når det er bedst. For så er der jo meget mig med, og ikke, nu er det jo jeg, der arbejder.